Da Erik løsnede rebene på sækken, frøs det syn, han mødte, ham til marven. Kvindens mund var syet sammen med tykke sorte tråde, men skriget i hans øjne fortalte ham den mest skrækkelige sandhed uden at udgive en lyd. Aalborgs iskolde novembervinde havde slået hårdt mod de gamle lagerbygningers tagvægge ved havnen. Erik Andersen mærkede ensomhedens tyngde fra sit hyrdeliv på skuldrene, mens han trak sin tykke uldjakkes krave op. Han var en 42-årig mand med hænder hærget af foruld og et ansigt furet af de kolde vinde fra Jyllands hedesletter. I 15 år havde han levet alene med kun sine får og stilheden som selskab på sin lille gård. Folkemængden, der havde samlet sig inde i lageret, så ud til at komme fra Aalborgs mørkeste hjørner. Berusede handlende, slagtere med blodige hænder, sømænd lige hjemvendt fra havet. De søgte alle det samme: billige varer, nemme gevinster og ting, de ikke behøvede at stille spørgsmål til. Det var første gang Erik kom her. Hans nabo Jens havde fortalt ham, at han kunne finde de nødvendige ting her. Men det Erik søgte var anderledes. Han søgte nogen til at afslutte sin ensomhed. Auktionarius, en gammel mand ved navn Børge Larsen, bankede sit hammer mod træbordet for at få sin stemme til at lyde gennem hele lageret. "Gentlemen, vores sidste artikel i aften," råbte han med sin tykke danske accent. "Et særligt stykke, vi har bragt fra Stockholm. Der stilles ingen spørgsmål, gives ingen detaljer, kun 50 kroner som startbud." Eriks hjerte begyndte at slå hurtigere. Da han så figuren midt på scenen, stokkede åndedrættet. En tyk, brun sæk dækkede fuldstændig en kvindes hoved. Kvinden bar en snavset hvid kjole, hendes hænder var stramt bundet bag ryggen, hendes fødder var bare, og hendes kropssprog afspejlede en blanding af frygt og underkastelse. Men det, der fangede Eriks opmærksomhed, var kvindens holdning, besejret, men stadig stående. 55 kroner, råbte nogen bagfra. Erik vendte sig og så, at det var en mand i sørmandsuniform med et arfuret ansigt. 60, tilføjede en anden. Erik tænkte på pengene i sin lomme. Han havde 150 kroner for dette måneds forårssalg. Han var nødt til at købe mad og brændsel til vinteren. Men følelsen af dyb ensomhed inden i ham begyndte at skygge for hans fornuft. Han kunne høre kvindens rystende åndedrag komme fra under sækken. 55 kroner, fandt Erik sig selv råbe. Hans stilne ekkoede mod lagerets vægge. Auktionarius smilede. 55 fra hyrderne, Erik. Andre bud. Sørmanden vendte ryggen til og gik væk. De andre mænd så også ud til at have mistet interessen. Eriks hjerte hamrede vildt i brystet. Hvad lavede han? Hvem var denne kvinde? Hvorfor var hun blevet bragt hertil? 55 kroner første, 55 kroner anden. Børges stemme blev stadig skarpere. 75 kroner, råbte Erik igen, overrasket over sin egen stemme. 75 for hyrden, sidste bud. Ingen sagde noget. Lageret blev stille. Han kunne kun høre vindens piben mod træet og kvindens rystende åndedrag. 55 kroner tredje og sidste. Solgt! Hammeren faldt hårdt mod bordet. Da Erik nærmede sig, vendte Børge sig mod ham. Kontant betaling, Andersen. Og husk, ingen af os ved noget om denne transaktion. Erik tog pengene op af lommen. Hans hænder rystede. 75 kroner. Halvdelen af de penge, han havde sat til side til vinteren. Men nu var der ingen vej tilbage. Efter at Børge tog pengene, løsnede han kvindens bundne hænder og skubbede hende mod Erik. Nu er hun din, hyrde. Held og lykke! Erik rørte kvindens arm. Kvinden rystede, men forsøgte ikke at flygte. Erik guidede hende forsigtigt mod lagerets udgang. I den kolde Aalborg luft gik kvinden lydløst mod Eriks vogn med sækken stadig over hovedet. Erik vidste endnu ikke på det tidspunkt, at han for 75 kroner havde købt det største mysterium i sit liv. Eriks gård lå på bakkerne uden for Aalborg, bygget på et lille område omgivet af egetræer. Det enkeltlags træhus var enkelt, men varmt. Erik førte kvinden ind i hovedrummet og fik hende til at sætte sig på en stol. Selv med sækken over hovedet så kvinden ud til at lytte til omgivelserne og drejede hovedet. Erik lagde tænder på brændet tæt på kaminen og fik ilden til at brænde. Da flammerne begyndte at oplyse rummet, begyndte kvindens konturer at blive mere tydeligt. "Hvad hedder du?" spurgte Erik på dansk. Kvinden reagerede ikke. Erik, der tænkte, at kvinden ikke kunne dansk, gentog spørgsmålet på gebrokken svensk. Stadig stilhed.
Kvinden drejede kun hovedet i retning af Eriks stemme. Erik nærmede sig forsigtigt. Jeg vil tage sækken af, okay? Kvinden mærkede Eriks spænding fra hans stemme, men modstod ikke. Erik fandt rebet omkring sækkens mund og begyndte langsomt at løsne det. Mens han løsnede rebet, spred det en sød duft fra kvindens hår så gennem rummet. En blanding af lavendel og svedt hud. I det øjeblik sækken faldt, blev Eriks verden vendt på hovedet. Kvindens ansigt var et af de smukkeste ansigter, Erik nogensinde havde set. Men samtidig det mest forfærdelige syn. Høje kindben, blå øjne, blondt hår, men hendes mund. Gud, hendes mund. Tykke sorte tråde gik gennem midten af hendes læber og lukkede hendes mund fuldstændigt. Tråden var begravet i huden på hendes læber, og der var spor af tørret blod omkring den. Erik snublede bagover. Kære Gud, hviskede han. Kvindens blå øjne mødte Eriks, og i de øjne så Erik frygt, smerte og hjælpeløshed dybere, end han nogensinde havde set. Men der var også noget andet. Bønfaldelse. Kvinden bad ham med sine øjne. Hvem gjorde det her mod dig? Eriks stemme var en hvisken, han tvang frem. Kvinden rystede på hovedet med tårer i øjnene. Så løftede hun hænderne og begyndte at lave tegn. Hendes fingre tegnede rystende ting i luften. Da Erik indså, at kvinden forsøgte at fortælle ham noget, kom han tættere på. Kvinden pegede først på sit eget bryst med fingeren, så på Erik, så på døren. Hendes øjne var vidt åbne og forsøgte at fortælle Erik noget. Erik forsøgte at forstå. Jeg? Udenfor? Kvinden nikkede voldsomt og lavede de samme bevægelser igen. Så førte hun hænderne til sin egen hals og lavede en skærebevægelse. Eriks blod frøs. Forsøger de at dræbe dig? Kvinden lukkede øjnene og nikkede først ja. Så pegede hun igen på Erik og døren. Denne gang var hendes bevægelser mere hastende, mere panisk. Erik forstod, nogen kom. Kvinden forsøgte at sige, at Erik og hun selv var i fare. Erik løb til vinduet og kiggede ud. I det fjerne, i mørket, så han 4 ryttere komme mod bakkerne. De bar fakler og kom mod Eriks hus. Hans hjerte begyndte at slå som vanvittigt i brystet. Han vendte sig mod kvinden. Er det dem? Kvinden lukkede øjnene og nikkede. Erik tog kvindens hånd. Den var iskold. Jeg vil beskytte dig, sagde han. Jeg lover det. Kvinden så ind i Eriks øjne, og for første gang kom der et glimt af håb i hendes øjne i stedet for frygt. Erik førte kvinden ind i bagrummet og begyndte at gemme hende bag skabet. Lyden af hestehoved udefra kom tættere og tættere. Vær stille, hviskede han. Uanset hvad der sker, så prøv ikke at komme frem. Banklyden på døren rystede rummet. Erik tog et dybt åndedrag og gik mod døren. Denne aften ville bestemme resten af hans liv. Da Erik åbnede døren, fandt han 4 store mænd foran sig. De var alle iført mørke kapper, deres ansigter skjult af kasketter og tørklæder. Manden, der stod forrest, var højere og bredere i skuldrene end de andre. Da han talte, havde han en tung dansk accent, men det var tydeligt, at han kom fra et andet sted. Erik Andersen, sagde manden og udtalte Eriks navn med en kold tone. Ja, det er mig. Hvem er I? Erik forsøgte at skjule rystelserne i sin stemme. Jeg hørte, at du købte noget på auktionen i Aalborg i aften. Mandens øjne scannede husets indre over Eriks skulder. Vi er kommet for at hente den genstand tilbage. Erik placerede sig selv, så døren forblev på klem. Hvilken auktion? Jeg har kun lavet min gårdarbejde i dag. Lederen blinkede til de andre 3 mænd. Andersen, jeg ønsker ikke at være tvangsfuld. Giv os varen, så går vi. Hvilken vare taler du om? Erik forsøgte at forblive rolig, men hans hjerte hamrede, som om det ville springe ud af brystet. Denne gang kom den korte mand, der stod bag lederen frem. Han havde en tyk kniv i hånden. Hyrde, bring kvinden, ellers vender vi huset på hovedet. Erik indså nu alvorlig situationen. Disse mænd var kommet efter kvinden og var parate til at gøre alt for at få hende. Der er ingen kvinde i mit hus, sagde han, men denne gang var hans stemme mere bestemt. Lederen grinede, et koldt, ondt grin. Børge Larsen fortalte os alt. Du gav 75 kroner, ikke? Du købte den syge kvinde for de penge. Eriks øjne snævrede. Sagde Børge det? Pengene vil blive refunderet, Andersen, men kvinden kommer med os. Hvorfor? Erik ville nu kende sandheden. Hvem er hun? Hvorfor lader hendes mund syde sammen? Lederens ansigtsudtryk ændrede sig. Det blev endnu koldere. Hun er vores flygtede gods. Vi bragte hende fra Sverige, men planerne ændrede sig.
Erik huskede de ting, kvinden havde peget på for ham. Hånden, hun førte til halsen, bevægelsen, der betød død. I vil dræbe hende, ikke? Det kommer ikke dig ved, hyrde. Erik stoppede et øjeblik. Bag ham var kvinden gemt bag skabet. Hendes mund syede sammen, rystet af frygt, måske tæller sine sidste åndedrag. Erik havde aldrig været nødt til at træffe en sådan beslutning i sit liv. Enten gav han kvinden væk og vidste, at hun blev sendt til døden, eller nej, sagde Erik og hævede stemmen. Hun er min nu. Jeg købte hende lovligt. Lederen etablerede øjenkontakt med manden med kniven. Andersen, det er en forkert beslutning. Det er mit hus, min beslutning. Lederen gav manden et tegn, og manden forsøgte først at skubbe døren op. Erik modstod, men med hjælp fra den tredje mand blev døren åbnet. Erik snublede bagover. Gensøg huset, sagde lederen. Erik løb desperat efter dem. Stop, der er ingen i mit hus! Mændene søgte i hvert hjørne af huset, i hvert skab, under sengen. Eriks hjerte ville springe ud af hans bryst. Hvor havde han gemt kvinden? Bagrummet, bag skabet. Den korte mand gik ind i bagrummet. Erik løb efter ham. Manden begyndte at skubbe skabet til side. Erik rørte mandens skulder. Du bliver nødt til at stoppe. Manden vendte sig og pressede sin kniv mod Eriks hals. Du stop, hyrde. Da skabet var fuldstændig skubbet til side, var der en helt tom væg bagved. Der var intet. Erik var overrasket. Hvor var kvinden? Efter at mændene havde gennemsøgt hele huset, ventede lederen sig mod Erik. Du slap afsted denne gang, Andersen, men vi vil finde kvinden, og så vil du også komme i problemer. Efter at mændene havde forladt huset, iagttog Erik dem fra vinduet. Efter at have set dem forsvinde, hviskede de med rystende stemme. Hvor er du? Udefra kom der en let lyd fra retningen af forestallen. Erik løb ud og åbnede stalledøren. Kvinden havde gemt sig blandt fårene, inde i høet. Hendes øjne var fyldt med frygt, men der var også et udtryk for taknemmelighed til Erik. Erik knælede ved siden af kvinden. Det var klogt, sagde han smilende. Meget klogt. Kvinden lagde sin hånd på Eriks og holdt den fast. I det øjeblik indså Erik, at dette ikke blot var en redningsoperation. Det var en overlevelseskamp for dem begge. Næste morgen besluttede Erik at tage kvinden til Dr. Henriksen i Aalborg for at få fjernet trådene fra hendes mund. Kvinden var iført Eriks afbildede kones tøj og havde lagt et tørklæde over hovedet. Da de sad side om side i vognen, bemærkede Erik kvindens rystende hænder. Vær ikke bange, sagde Erik blidt. Dr. Henriksen er en god mand. Han vil hjælpe dig. Kvinden vendte sig mod Erik og takkede ham med sine øjne. Erik begyndte at indse, at han kunne læse udtrykkene i kvindens øjne. Frygt, håb, taknemmelighed. Det var alt sammen der. Dr. Henriksens praksis var et lille, men rent sted på Aalborgs hovedgade. Doktoren var en venlig mand i 60'erne med hvidt skæg og briller. Da Erik forklarede situationen, fik doktorens ansigt et alvorligt udtryk. Hvilken slags grusomhed er dette, sagde doktoren og undersøgte kvindens mund. Hvem gør sådan noget? Erik fortalte ikke om det, han havde oplevet natten før. Jeg reddede hende, sagde han blot. Kan du hjælpe hende nu? Doktoren begyndte forsigtigt at skære trådene en efter en. Kvinden havde lukket øjnene fast af smerte og klemte Eriks hånd. Hver gang en tråd blev skåret, faldt spændingen i kvindens ansigt. Da den sidste tråd blev skåret, tog kvinden et dybt åndedrag og kunne åbne sin mund for første gang. Hendes læber var hævet og såret, men hun var i det mindste fri. Tak, sagde kvinden med en meget svag stemme på dansk. Hendes stemme var hæs, men for Erik var det verdens smukkeste stemme. Hvad hedder du? Spurgte Erik. Astrid, sagde kvinden. Astrid Nielsen. Dr. Henriksen gav salve til sårene og fortalte dem, hvordan de skulle behandles derhjemme. Mens Erik betalte doktoren, ventede Astrid udenfor i vognen. Da de kom hjem, satte Erik 2 stole ved kaminen. Astrid begyndte langsomt at tale på trods af smerten fra sårene i munden. Jeg boede i Stockholm, sagde hun. Mens jeg tjente en familie, fandt jeg ud af, at min herres kone var blevet myrdet. Herren syede min mund sammen for at tie mig. Erik tog Astrids hånd. Nu er du sikker. Men de vil komme tilbage, sagde Astrid. Der var frygt i hendes stemme. Så længe de finder mig, er du også i problemer. Erik så ind i Astrids øjne. Så kan du ikke blive fundet. Næste uge ændrede Erik hele huset. Han lavede et hemmeligt rum til Astrid i bagrummet, og han satte også fælder op omkring gården.
Som Astrid blev bedre, begyndte hun at hjælpe Erik både med husarbejdet og med at passe fårene. Om aftenen sad de ved kaminen, og Astrid fortalte om sin fortid. Erik delte også sin ensomhed, tabet af sin kone. Mellem dem begyndte at dannes et bånd, der ikke krævede ord. En måned senere var Astrid helt helbredt. Hendes tale var tilbage til det normale. Hendes sår var helet. Men vigtigst af alt havde frygten i hendes øjne givet plads til fred. Erik, sagde hun en aften, jeg vil fortælle dig noget. Erik tog en slurk af sin kaffe. Jeg lytter. Min herres kone i Stockholm. Jeg dræbte hende. Eriks hjerte stoppede. Kaffekoppen faldt fra hans hånd og smadrede. Hvorfor? Astrids øjne fyldte sig med tårer. Fordi hun dræbte min søster. Min søster var blevet gravid med herren. Da hans kone fandt ud af det, forgiftede hun hende. Erik rejste sig og gik til vinduet. Han var stille i lang tid. Fortryder du? Spurgte han endelig. Nej, sagde Astrid bestemt. Men jeg fortryder, at jeg har inddraget dig i denne sag. Erik vendte sig og nærmede sig Astrid. Jeg var allerede indblandet. Fra det øjeblik, jeg besluttede at beskytte dig den aften. Astrid rejste sig. Hvorfor? Hvorfor gjorde du det for mig? Erik så på Astrids ansigt. Fordi smerten, jeg så i dine øjne, var den samme som ensomheden inde i mig. Og fordi hvad? Fordi jeg elsker dig, Astrid. Astrid kom nærmere Erik og tog hans ansigt i sine hænder. Jeg elsker også dig, Erik. Da de kyssede for første gang, begyndte det at sne udenfor. I den kolde vinternat i Aalborg havde to ensomme hjerter fundet hinanden. Men det var kun begyndelsen. Erik vidste, at jægerne ville komme tilbage. Og så ville den rigtige kamp begynde. Fortsættelserne af denne historie, bygget på Astrid og Eriks kamp, vil fortælle om deres kærlighed og den kamp for liv og død, de giver sammen.